Ja, vi starter så med et nummer, som hedder Svezia in fiamme. Det er på italiensk, det betyder Sverige i flammer. Det må være, når hun er sur. Men okay, den er lavet dengang i en produktion, som hedder Boston Gig, som jeg lavede i Boston sammen med Argentis og så nogle andre der fra Berkeley. Det er en jazz waltz. Det er ikke andet. Men jeg tager en lille intro måske, som ikke er jazz waltz.